So, hier haben wir nochmal Kanal 57, Nordjütland, DigiTV. Zwei. Togang, jawel her. Hatte werden berieligang overalt. Og Julie, og det er helt fint med din chef, at du lige bruger et par minutter på at vinde en af de nye musikquizzen kommer. Det ser så mærkeligt ud i hovedet, da han kom ind, så det håber jeg på. Ja, perfekt. Ellers finder du ud af det bagefter, som man siger. Der er ingen, som vil være hej. Som var med ultræver. Får du smidt i tipset for mig? Hvad er poenget? Battery ADS, but unfortunately, we cannot generalize. Jeg er bare så træt af, at han arbejder på skolen. Godt kan betyde noget i det samlede billede, når forsøgsordningen er slut. Så det vil...